Når vi snakker omskæring og den omskæring, vi er imod, så er det jo selvfølgelig omskæringen af det raske barn. I det øjeblik, at der er en sygdom, og nu bliver jeg sådan meget specifik, når jeg snakker sygdom. En sygdom sådan at forstå, at det ikke er noget, der kan vente, som barnet selv kan tage stilling til i en senere alder. Det kunne for eksempel være en dreng, der er født med det, der hedder hypospadi, som er, at urinrørsåbningen ikke sidder ude på spidsen af penishovedet, men lidt længere nede. Det er i virkeligheden ikke en sygdom. Det er et udtryk for, at den dreng ligger et andet sted på kønsspektret, end man forventer normalt. Hans kønsorganer er jo startet som en piges kønsorganer, og derfor sidder urinrøret. Vi starter alle sammen som piger, og så er der nogen, som får en hormonindsprøjtning og bliver til drenge undervejs. Men han er jo ikke syg. Han kan stadigvæk tisse, han kan bruge sin penis fuldstændig normalt. Og udgangspunktet er, har vi som samfund eller som forældre ret til at skære sådan et barn? Så det er også den type operationer, ændringer, kønsforandringer uden samtykke, som i virkeligheden kan udskydes, som vi opponerer imod. Fordi hver gang man skærer et kønsorgan, så mister det jo følsomhed. Når vi snakker forhud og omskæring, hvem er det så, vi taler om? Hvem har forhud? Får jeg bud fra salen? Hvem har forhud? Det har alle mennesker. Det har alle mennesker. Mænd, kvinder og interkønnede personer har forhud. Og det ser sådan her ud i fostertilstanden, når fosteret lige har fået denne her hormonsindflydelse fra moren, som ændrer det fra en pige til en dreng. Og jeg kan aldrig huske, ja, det er den til venstre, der er drengen, og den til højre, der er pigen. Det står ikke super knivskarpt, men der er altså ikke meget forskel at se. Og det er altså, det er næsten ligesom, når man skal kønsbestemme med et marsvin, der skal man også have lidt op i ansigtet. Og udgangspunktet er jo, at det, der bliver kønslæberne hos pigen, det er det, der udvikler sig til pungen hos drengen. Og det, der bliver klitoris hos pigen, det er det, der udvikler sig til penis og penishovedet hos drengen. Men der er så en markant forskel, og det er, når vi snakker, hvor havner følsomheden hjemme. Fordi hvor hovedparten af følsomheden hos pigen sidder i det her, jeg burde faktisk have et, altså en klitoris er jo, dels den ser sådan her ud, sådan cirka. Der er den ydre del af klitoris, som vi kender, som er den mindste del, som er den tappen, og så er der sådan to vinger, som sidder inde i skeden, rundt om skeden, og så, hvor den største del af følsomheden i pigens kønsorganer sidder. Så pigen har en lille del af sin følsomhed siddende i den ydre klitoris, og resten i den indre klitoris, der blandt andet kan stimuleres gennem bækkenbunden, kendt som G-punktet. Hos drengen havner langt hovedparten af følsomheden i forhuden. Og det vil sige, at 50%, det er helt vildt, 50% af mandens følsomhed, fintrykfølsomme følsomhed, det er den, der har betydning for sex, den sidder i forhuden. Hvis man fjerner klitoris hos en pige, så fjerner, altså den ydre del af klitoris, den synlige del af klitoris, så fjerner man ca. 8.000 følelegemer. Fjerner man forhuden, ikke penishovedet, kun forhuden hos drengen, så fjerner man mellem 10.000 og 40.000 følelegemer, afhængig af, hvor meget af forhuden man tager med. Så hvis vi taler følsomhed, hvis vi taler areal, der bliver fjernet, hvis vi taler funktion, så er den mandlige omskæring som udgangspunkt et større indgreb end den mest almindelige type pigeomskæring. Og nu starter de mere barske billeder, så vidt jeg husker. Det var ikke så slemt. Det man også skal huske, det er, at forhud er jo et misnomer. Det er altså simpelthen et navn, der stammer fra dengang, vi ikke vidste bedre. Forhuden er ikke hud, det er en muskel. Det er den muskel, I ser indtegnet. Det ses ikke så tydeligt, men I kan se den indtegnet med rødt hele vejen hernede under pungen og op langs penisskaftet, og så ligger den dobbelt rundt om penishovedet.
det er en meget, meget fin og hyperelastisk muskel, som så er belagt med en fin slimhinde på indersiden, den samme slimhinde, som dækker selve penishovedet, når så forhuden bliver trukket tilbage. Og på ydersiden har vi så en almindelig hudoverflade. Og i slimhinden og i hudoverfladen på forhuden sidder så alle de her meget, meget finfølende nerveender blandt andet. Og I er velkommen til at stille. Vi har for en gang god tid til at fortælle om anatomi og funktioner, så I er velkommen til at stille alle de spørgsmål, som I har lyst til undervejs, og lede mig på afveje, og så hopper jeg tilbage igen. Du er på spring. Yes. Fordi hvis man så ser på WHO's etymologi for pigeomskab, ja. Så for det første så kalder de den jo etteren for klitorodektomi, ja. Hvilket jo også er en misnomen, eftersom at du siger, at det, som bliver fjernet, det er højst den ydre del af klitoris. Ja. Det er jo ikke helt klitoris, der bliver fjernet. Jeg skal lige se her, jeg er ikke sikker på, hvordan... Jeg har faktisk... Den hyppigste omslag, så forudsætter det, at det er en pigeomskæring, hvor man fjerner toppen af klitoris. Nej, men der er altså udtrykket mig forkert, fordi alle de 8.000 følelægmer mistes, hvis man fjerner hele klitoris, så er det faktisk mindre, der mistes ved den mest typiske pigeomskæring. For hvis ved den mest typiske pigeomskæring, der fjerner man jo forhuden rundt om klitoris, ja. Og der er så få følelægmer i selve forhuden, ja. At det har vi ikke nøjagtigt talt. Men den skulle være meget sjældent, den operation, så vi siger det. Den, hvor man kun fjerner efterhånden så er man jo blevet... jeg kommer tilbage til pigeomskæring senere, men det skal siges, at i forhold til pigeomskæring, der er man jo... man er nået til en erkendelse af, at når man skærer i typisk meget små piger, og ofte piger, som ikke er specielt indstillet på det her indgreb, det gælder også drengene, at så sker det jo, at man får skåret noget med, som ikke skulle med. Så selvom hensigten er at fjerne forhuden, så bliver der tit taget en del af klitoris også. Så efterhånden skælder man ikke helt så meget, som man har gjort før. Men stadigvæk, selv hvis man hakker af klitoris, er det et mindre indgreb end den almindelige drengeomskæring. Det her, det er måden, man ser omskæring præsenteret i de fleste internationale lægebøger. Der er ikke den store forskel på organet, andet end man har taget noget hud. Man kan ikke se ændringer i penishovedet, man kan ikke se arvævsdannelse, og der bliver ikke skildret, at denne her muskulatur, den har nogen synderlig betydning. Man kan se, den bliver bare forkortet. Men sådan hænger det altså ikke helt sammen. Og nu, det her billede er altså valgt, fordi det jo ikke altid er sådan en projektor, der står knivskarp, så det er valgt, for der virkelig er noget kontrast. Ikke? Men essensen er, at den intakte penis har en, i det her tilfælde, meget, meget, meget flot og fin slimhinde på overfladen og på indersiden af forhuden. Sådan skal den se ud, for den er et indre organ, den skal have. Hvad siger du? Hvor gammel er den? Det her, det er voksne mænd. Okay. Det her, det er en sort afrikansk mand. Det kan man ikke lige se på penis, men det er han altså. Og det der er en i øvrigt rask, hvid amerikansk mand. I 30'erne, hvis jeg husker ret, fra de her sager, hvor de er taget. Så det er et spørgsmål om, at der sker en det, der hedder en keratinisering. Når man omskærer tidligt i barndommen i USA og tiltagende i Danmark, bliver der jo omskåret tidligere og tidligere. Så sker der det, at omskæringen er et helt andet indgreb, end den er senere. Fordi penis, eller forhuden, er jo stadigvæk vokset fast til penishovedet tidligt i barndommen. Det er meningen, at ungerne skal rende rundt med den der lille tot på penis.
Penishovedet er stadigvæk et indre organ, som slet ikke kan blottes. Og det er det for 80% af børnenes vedkommende stadig, når de når 3-årsalderen. Og når vi så når op til 12-årsalderen, så er det kun 20% af børnene, for hvem forhuden ikke kan trækkes tilbage. Men det skal opstå af sig selv, og det skal opstå gradvis. Det gør det ikke, hvis barnet bliver omskåret på et tidspunkt, hvor forhuden ikke kan trækkes tilbage. Når de er, altså for nogen bliver forhuden aldrig til at flytte, og hvis ikke det giver smerter, at den ikke kan trækkes tilbage, så er det sådan, det skal være. Så længe de kan urinere, så længe de kan have sex med sig selv og andre, så gør det ikke noget, forhuden ikke kan trækkes tilbage, hvis penishovedet fungerer. Men for så at gennemføre omskæringen på et barn, hvor forhuden endnu ikke har frigjort sig, så fører man et instrument ind mellem det, der bliver til forhuden, og penishovedet. Og det svarer til, det sidder simpelthen fast med den samme type væv, som en negl sidder fast til fingre. Med den undtagelse, at en finger jo ikke er specielt, selvom det gør ondt at få revet neglen af, så er en finger jo ikke specielt følsom i området under neglen. Men her taler vi altså om det formentlig ubetinget mest følsomme område på en mands krop overhovedet. Og der fører man altså, jeg viser jer nogle billeder senere, men man fører et metalinstrument ind mellem forhud og penishoved. Og det er formentlig det, der er sket ved den her mand, fordi han er blevet omskåret meget tidligt i en spædbørnsomskæring. Det fremgår ikke så tydeligt her, men I kan måske lige se det. Jeg håber, der er et billede senere, som jeg håber, man kan se lidt tydeligere. Der er en forandring her, som I måske kan se. Og der er instrumentet altså smuttet undervejs, så der er simpelthen blevet hakket en del af hans glans, altså af penishovedet. Og I vil se et andet billede af hans penis senere også, hvor man kan se den arvævsdannelse, der er ved overgangen mellem den almindelige hud på skaftet og så det her arv. Altså den her hårde hud, der bliver dannet for at forsvare sig. Og der er jo så fordelen ved de typisk muslimske omskæringer, som stadig bliver foretaget mere traditionelt, så de bliver foretaget senere i livet, at man i det mindste ikke går ind og flår huden af penishovedet, for det er jo det, der reelt foregår. Når man omskærer senere, så er det rent fysisk et mindre indgreb. Psykologisk kan man så debattere om det mindre indgreb. Ja, det hører videre. Og jeg kan lige huske den nøjagtige rækkefølge, men der kommer altså barske billeder meget snart. Ja, det var heldigvis heller ikke. Når jeg sådan lige skal opsummere, hvad sådan en forhud kan, så kan man præsentere det altså amerikanske intaktivister fortæller om, at forhuden har mindst 16 funktioner, og nogen kan også gå det helt op til nummer 20. Og det kan man godt, jeg har dem alle sammen med, men jeg plejer at forklare, at den er til beskyttelse, og den kan anvendes seksuelt som rent funktionelt, fordi den har en glidefunktion, og den befordrer noget lubrikation. Og så bidrager den med en masse nydelse. Men hvis man interesserer sig for alle de her mange 16 funktioner. Der kommer vi på langt. Hvis man interesserer sig for dem, så kan I få lov at se dem på den anden computer, for de er åbenbart ikke kommet med her i overførselen. Når vi snakker selve omskæringen, så findes der forskellige metoder. Og i og for sig er det en lille smule misvisende, når jeg vælger at vise de her billeder fra hospitaler og sterile omgivelser osv. Fordi den oplevelse, man får, når man ser det, det er typisk, at der bliver foretaget tilstrækkelig bedøvelse. Og det er der altså ikke nogen garanti for. Omskæringsvejledningen herhjemme, den siger, at der skal foretages tidsvarende og tilstrækkelig bedøvelse efter lægens skøn. Og efter lægens skøn betragtes som
der betragtes det som acceptabelt at give sukkervand eller vin, som man gør i den jødiske menighed, altså i det jødiske samfund. Nyere undersøgelser viser, at sukkervand og vin er ikke smertestillende, men det aktiverer barnets sutterefleks, så barnet larmer ikke så meget. Og hvis det er en måleenhed for, om barnet er i smerte, så virker det jo, som om barnet ikke er i ikke så meget smerte. Men der er lavet nyere studier, som viser, at hvis man måler på niveauet af stresshormoner i barnets blod, eller hvis man måler på hjerterytme, så er sukkervand eller vin absolut ikke en tilstrækkelig bedøvelsesmetode. Men det er altså ikke slået igennem i det danske sundhedsvæsen nu, og det er ikke et krav. Så er man i både i den jødiske menighed og andre steder gået videre til, så i stedet for kun at bruge sukkervand, også i nogle tilfælde at bruge det, der hedder emlercreme eller tryllecreme. Og det kender mange af jer fra skadestuen. Har man fået et hak i hagen eller et eller andet og skal lige syes, så får man emlercreme på. Men som de fleste anestesilæger vil fortælle, så har også nogen i kredsen, som desværre ikke er her i dag, men så er det bare ikke en tilstrækkelig bedøvelse. Det er en meget, meget overfladisk bedøvelse. Og den virker mere psykologisk på forældrene og måske også lidt på barnet, end den reelt virker som bedøvelse. Og uanset hvad, så virker den ikke nede i det her lag, hvor man skal ned, hvis man skal frigøre forhud, der stadig sidder fast på penishovedet. Den kan til nød betragtes som tilstrækkelig, hvis barnets forhud er frigjort. Der findes mange forskellige typer omskæring. Der findes typer, hvor man bruger plastikklokker, der findes typer, hvor man bruger forskellige remedier, man sådan klemmer ned omkring penishovedet for ikke at gøre skade på det, når man begynder at skære i forhud. Og jeg præsenterer nogle af dem om lidt. Men essensen er, at det altså gælder om, som man kan se på billedet her, at komme ind og komme rundt om penishovedet og sikre, at forhuden er fuldstændig fri. Og så simpelthen skære forhuden fri. Og så er der forskellige niveauer. Man kan omskære mere eller mindre tæt. Der findes forskellige jødiske standarder for omskæring, og i USA er der mode i at omskære til det, der hedder high and tight, kalder de det. Og det vil sige, at ikke alene fjerner man forhuden, man går også så langt ned på penis, at man, hvis det kan lade sig gøre, også fjerner det, der hedder frenulum. Frenulum er den lille trekant, der sidder under penishovedet, som også i nogle tilfælde kaldes et af mandens G-punkter, fordi der er en koncentration af nerver, som mødes der. Kom ind for at slå dig ned, du har ikke mistet så meget. Og i det tilfælde, der viser nyere forskning os, at det er sandsynligt, og det er meget, det er med alle mulige forbehold, fordi det er ikke forskning, som er gentaget tilstrækkeligt mange gange til, at vi kan sige det med 100% sikkerhed. Men det er sandsynligt, hvis man tager frenulum med, at så er det måske helt op til 80% af følsomheden, der forsvinder. Så det er ganske alvorligt indgreb, når man går så langt ned. Og der kan man altså se, at ardannelsen, som så kommer, den kommer så langt ned som 5 cm under penishovedet. Og der er ingen frenulum tilbage hos dem. Og jeg advarer lige igen. Ja, nu begynder det så. Det er det bim. Til venstre kan I se Bens naturlige penis i afslappet tilstand. Der er stadig forhuden er helt intakt, og man har ikke været på det tidspunkt været inde og lave nogen form for indgreb. Og Ben er, som I kan se, helt nyfødt, så vidt jeg husker, han 2 dage gammel på det her tidspunkt.
I midten er Ben stimuleret til rejsning. Det er ikke alle, der omskærer, der gør det, men i rigtig mange tilfælde, især når der omskæres i kliniske sammenhæng på hospitaler, starter man med at stimulere barnet til rejsning i håb om, at det så kan give en indikation for, hvor meget plads de har behov for senere i livet. Jeg har ikke nogen forskning, der viser, at det at stimulere barnet til rejsning på nogen måde kan vise, hvor meget plads de senere har behov for til begejstring i den hund, de nu får brug for. Men det gør man altså. Og derfor er der mange, efterhånden tiltagende mange omskæringsofre, som er begyndt at tale om omskæring som et seksuelt overgreb. Taler om indgrebet som en voldtægt. Og nogen fortæller, at de stadig er mødt med en kastrationsangst, som frustrerer dem, og som de oplever i intime sammenhæng. Og det er jo svært at påstå med nogen form for sikkerhed, at der er en sammenhæng mellem, hvordan deres omskæring har foregået tidligt i livet, og hvorvidt de så føler kastrationsangst senere. Men flere og flere mænd har altså drager den parallel. Og jeg tænker, at det må være ham, der ejer penisen, der er bedst i stand til at vurdere, hvordan tingene hænger sammen for ham. Til højre ser vi så Ben efter operationen, som efter sigende gik fint, og som den skulle. Det her er materiale fra en informationspamflet om omskæring, så den er altså udgivet af en børnelæge. Og der kan man se, hvordan penishovedet ikke bare er, altså der er ikke bare foretaget et snit, en ring omkring penis, sådan som man ofte forestiller sig, en omskæring er. Det er decideret penishovedet, der er blottet. Og sådan ser omskæringen ud, hvis den foregår på små børn, hvor penishovedet ikke er frigjort. Det er ikke. Det er også derfor, at vi når vi snakker omskæring, så bruger vi det altid i flæng med begrebet forhudsamputation eller kønslemlæstelse. For det er ikke bare et snit op. Og enhver, der påstår, det er det, og har foretaget en omskæring, eller har set det foretaget, taler mod bedre vidne. De ved godt, det er ikke bare et snit op. Plastibel er metoden til venstre, hvor mange så siger, jamen, man brugte bare en snor og en plastikdims. Der var ikke nogen kniv involveret, så er det jo ikke en omskæring. Men der er jo stadigvæk blottelsen af penishovedet og eventuelt frigørelsen af huden fra penishovedet. Den i midten hedder en gomko-klampe. Der siger man også, nej, men man bruger jo ikke en kniv. Det gør man altså, man bruger en skalpel. Formålet med gompoklampen er og med plastibel er at sikre, at der ikke sker skade på penishovedet. Men det kræver, at man forstår at vælge den rigtige størrelse klokke, der skal ned over penishovedet. Det sker ikke altid. Når det så ikke sker rigtigt, så bliver der også gjort skade på penishovedet. Det bliver så enten deformeret eller skrålhængeligt. Drengen til højre er en afrikansk dreng, som jo også er omskåret ufrivilligt, men som faktisk er udtryk for et fremskridt. Fordi det, man har gjort, det er, at man har lagt et lille stykke silkepapir rundt om hans blottede penishoved, så han har en beskyttelse i dagene efter omskæringen, mens han selv danner ny hud. Og det er jo dog et minimumsudtryk for, at man har fået en større forståelse for, at han har brug for noget omsorg og beskyttelse i dagene efter. I Tyrkiet og i Pakistan og andre steder, der sælger man små skridtbeskyttere, som drengene kan gå med i dagene og ugerne efter, de er blevet omskåret. Det gør man også i USA. Nu kommer nogle af eksemplerne på omskæringer, som de ser ud med de her...
dimser. Det er så gumpenklampen, som er skruet omkring penishovedet, og så har de skåret et snit ned i forhuden, og stikker så lige... Den sidder altså stadig fast på barnet på det her tidspunkt. De har altså frigjort forhuden, skåret et snit lodret ned igennem den, sat den fast igen med sikkerhedsnål, og skal så om lidt til at skære rundt. Nej. I langt de fleste tilfælde i USA foregår omskæring helt uden nogen form for bedøvelse. Der er ikke emblacreme, der er ikke vin, der er ikke noget som helst. Så vidt vi er orienteret, så er det 95-98% af alle omskæringer, som foregår uden nogen form for smertelindring til barnet i USA. Herhjemme bliver større børn, som bliver omskåret på klinik, ofte givet en penisblokade, så de får smerten ved at blive bedøvet, kan man sige. Det er jo en nål, der skal ind i området omkring, der ligger sådan en muskel i bunden af penis. De får ikke den store smerte under selve indgrebet, men får så smerte i dagene, hvor de heler. Men 75-80% af omskæringer foretaget i Danmark kan vi ikke dokumentere foregår under kliniske forhold. Vi kan ikke dokumentere, hvor de foregår. Det burde dokumenteres, sådan er reglerne. Det burde foretages af en læge, som melder ind til Sundhedsstyrelsen, men det bliver det ikke på nuværende tidspunkt. Ja. Hvordan foregår selv den der afklemning? Så det er jo det, der er fidusen ved den der, det er, at den afklemmer huden, så det er så blødende, nu bliver mindre. Ja. Men hvordan, altså det der... Det var... næste billede er mere grafisk, okay. Og jeg tror, det viser det, du gerne vil have svar på. Ja, man kan måske se det her. Altså det, de gør, det er... Ja, der er op til højre. Det, de gør, det er, at de sætter de vælger en klokke i en rigtig størrelse. Og den sætter de så fast i den her skruetvinge dims. Mm. Og i det øjeblik, den ligesom er, altså forhuden er frigjort, og klokken er klemt ned over penishovedet, så er det så, at de kan, kan klemme den her dims om. Okay. Og den sætter de så på, og så venter de 5-10 minutter, hvor barnet altså ligger med forhuden i denne her klemme, skruetvinge dims. Så bliver brugt en skalpel? Ja, det gør man så til sidst. Grunden er, at penis er jo et meget blodfyldt organ, og der ligger nogle blodårer, som kan i værste fald skabe livstruende blødninger, hvis man går forkert på den. 2 sekunder skal være der, Samir. Så derfor så har man ved alle typer omskæring forskellige metoder, hvor man lægger et pres på forhuden i et stykke tid, før man giver sig til at skære op den. Fordi hvis man i det jødiske samfund, for eksempel, der har man også sådan en lille værktøj, altså sådan en tang, kan man sige, hvor man klemmer forhuden sammen et stykke tid, så blodet trækker sig væk fra de blodårer, som ligger i det område af forhuden. Og så skærer man, for at skabe så lidt blødning som muligt. Så det, vi ser her, er et udtryk for noget, der betragtes som et fremskridt i omskæringsindustrien. Fordi det er en måde at mekanisere, at man sikrer, at der ikke er for voldsom blødning, og at snittet ligger, hvor det skal. Så vil du spørge noget? Det er meget overraskende. Jeg var ikke klar over, at det var så mange børn, der blev fortsat klinisk, at de ikke var døde. Altså herhjemme er de forhåbentlig bedøvet, men vi ved det ikke, for det bliver det, ikke... Altså, jeg tænker bare, altså, det er jo sådan noget, man læste om i historiebøgerne om dengang, når man første gang håndterede muskelemmer eller ikke, altså kan vi ikke nå længere med det? Men det er faktisk interessant, du spørger om det, fordi vi ved, der er foretaget nogle forskellige studier omkring, hvad voldsomme smertepåvirkninger gør ved børn, som er neonatale, altså som er helt nyfødte. Og som ligger på neonatal afdelingen. Der er foretaget studier, hvor man har sammenlignet med børn, som ikke er på neonatal, og som er født ved en almindelig, utraumatisk fødsel.
så har man sammenlignet børn, som har været udsat for en eller anden form for alvorligt traume, og som derfor går en smertepåvirkning igennem. Og så har man sammenlignet med børn, som bliver omskåret. Og de to grupper, det er voldsomt traumatiseret, syge, nyfødte barn, og det er i øvrigt raske barn, der bliver udsat for omskæring. De har samme niveau af stresshormoner og voldsom hjertebanken osv. Og når man så følger dem senere i livet, når man måler op igennem deres barndom, hvordan de reagerer ved smertepåvirkninger ved for eksempel vaccination, så kan man se, at de børn, der har været på neonatal og efter en traumatiserende fødselsoplevelse, og de børn, der er blevet omskåret, de reagerer lige smertefølsomt. Altså, de er simpelthen mere sårbare over for smerte end de normale børn, og der er en markant forskel. Og kølsebørn også. Ja. Ja. Og den kan man, altså den her sårbarhed, den kan man følge hele livet igennem. Og det leder faktisk, det er en lille detur, men den er super interessant. Fordi der er så foretaget nogle studier på rotter. Jeg er ikke fan af dyreforsøg, men man har gjort det, at man for at finde ud af, hvordan smertepåvirkning i nyfødtstadiet følger et væsen senere i livet, så har man gjort det, at man har lavet nogle studier, hvor man har lavet et lille indsnit i rotters træd, altså et helt ufarligt lille indsnit i rotters trædepoter, ganske kort tid efter de er blevet født. Og der har man fulgt en skadet gruppe rotter og en normal gruppe rotter. Og der kan man se, at den gruppe rotter, der har været udsat for de her tidlige smerter, de reagerer mere voldsomt med smertehormoner osv., hvis de bliver udsat for smerte senere i livet. De er mere bange af sig. Det er simpelthen det er en mere sårbar og forsigtig rotte, man får, når man laver de her smerteforsøg, end hvis man ikke har skåret i den tidlige linje. Og sammenholdningen af det studie og et andet amerikansk studie, som handlede om, hvorfor der er så mange, tiltagende mange børn i USA, der bliver diagnostiseret med autisme, fik professor Morten Frist til for 2 år siden. Adjungeret professor, skal jeg huske at sige, ellers bliver jeg sikkert rettet om et øjeblik, og overlæge i epidemiologi ved Statens Serum Institut. Det fik ham til for 2 år siden så at kigge på, kunne der måske være en sammenhæng mellem omskæring, tidlig smertepåvirkning og autisme. Og det var fordi, at det amerikanske studie, det viste, at i sammenhængen, hvor man i stater i USA, hvor man har mange børn, der bliver omskåret, der har man også rigtig mange børn, der får Panodil i dagene og ugen efter, og der har man en markant højere autismeforekomst end i andre stater, hvor der ikke er så mange børn, der bliver omskåret, hvor der ikke er så mange børn, der får Panodil antageligvis, og det er en meget, meget, meget sådan luftigt studie, der amerikanske. Det fik Morten Frist til at sige, at vi har et system i Danmark, som er unikt. Man kan foretage nogle af verdens bedste kohortesystemer, fordi vi i Danmark har CPR-registeret, som kan sammenføres med diagnoseregisteret, og de to fletter, altså, så man kan følge et menneske hele vejen igennem livet og sammenholde deres diagnoser med indgreb. Og der fandt han ud af, at børn, uanset hvilken kulturel baggrund de har, børn, der er blevet omskåret, har en dobbelt så høj risiko for at få autisme, altså i 0-5 års alderen, end børn, der ikke er blevet omskåret. Og det er jo det er så voldsomt og så markante tal, at det er sjældent, man ser så fuldstændig klar et billede i sådan et kohortestudie. Kohortestudier er ikke designet på en måde, så man med 100% sikkerhed kan sige, at omskæring medfører autisme. Sådan er det ikke. Men man kan sige, at det peger på, at der altså er i denne her gruppe omskårne, uden man har et andet en anden forklaringsparameter, at der er den her meget, meget, meget forhøjet forekomst af omskæring. Og hvis man så kigger på
pigerne i de her familier, hvor der foretages omskæring, har de den samme overrisiko for at få autisme? Fordi så kunne det jo skyldes opdragelsesmønstre, eller det kunne skyldes genetik, eller det kunne skyldes kultur, eller mad, eller der kunne være en masse andre faktorer, der gjorde sig gældende. Men pigerne har fuldstændig den samme gennemsnitlige autismeforekomst som resten af familien. Det, eller som resten af befolkningen i Danmark. Det er kun de omskårne drenge, der skiller sig ud. Og det er ligegyldigt, om de er omskåret fra familier, der kan identificeres som muslimske, det er dem, der er lettest ligesom, at skille ud i de her grupper, eller familier, som ikke kan identificeres som muslimske. Hvem er det, der har lavet det der? Morten Frisch hedder han. Så det er en uhyre markant, et uhyre markant billede, og et billede, som det er min undskyld. Det er min medicin, den skal lige tjekke, om jeg har spist, hvad jeg nu skal spise. Men det er et uhyre markant billede, og et billede, som vi kan se tilsvarende i mange andre studier, som dog ikke har den samme kvalitet som Morten Frisch's studie. Vi har studier, der peger på en overforekomst af autisme, eller undskyld, empatiforstyrrelser hos omskårne drenge. Og vi har studier, der peger på en overforekomst af PTSD hos voksne mænd, som er blevet spædbarnsomskåret. Og også hvis man sammenligner med andre parametre. Men de studier er ikke lige så godt designet, så dem kan man ikke læne sig op af på samme måde. Og du sagde på PTSD, altså posttraumatisk stress. Der er simpelthen en højere risiko for at udvikle posttraumatisk stress, hvis man er omskåret tidligt i livet. Men de studier er ikke designet på en måde, så man kan se, om kultur eller senere oplevelser osv. kunne sorteres fra som årsag. Det studie, der aller bedst peger på de her sammenhæng indtil videre, som ligesom er renest og mest uangribeligt, det er Morten Frisch's studie. Jeg går lige videre, der kommer billeder af tilsvarende kaliber, som det næste her. Det er plastibælomskæringen, og der kan man jo så se her, at man netop har lavet denne her sat den her klampe på for at afskære blodtilførslen før selve snittet bliver foretaget. Plastibæl er en lille plastikdims og en klokke, der lægges ned om penishovedet, og så sættes den her snor på, og så er det meningen, at den skal sidde, så forhuden dør og falder af af sig selv. Og det er jo også et helt spædbarn. Det er inden for første døgn på hospitalet her. Jeg fortsætter. Med mindre der er spørgsmål. Hvor bliver snittet langt? Altså det der er det åbne? Det er snoren, der udgør snittet. Det er snoren? Ja. Og der ses det så tydeligere, hvordan den her klokke bliver ført ned. Så igen, det påstås over for typisk af forældrene jo ikke i lokalet med barnet, når det bliver omskåret. Så der bliver sagt til forældrene, at det er bare en plastikdims, og man putter den bare lige ned om penishovedet. Og så sætter vi den her snor på, og så falder den af af sig selv. Men det gør man jo altså ikke bare lige. Altså det er ikke det her ufarlige og lille bitte indgreb, som det bliver gjort til. Siger man også? Ja. Det her er også et indgreb, der bliver foretaget i Danmark, og ja, det bliver skildret på samme måde. Hvis man kan også se, jeg ved, der er nogle af jer, der arbejder i sundhedssektoren, og jeg tror, I vil give mig ret i, at der tit sker det, når man sidder med forældre og ved, at man skal lave et smertefuldt indgreb på deres børn. Det kan også være, hvis man arbejder i vuggestue, at så er man tilbøjelig til at sige til forældrene, barnet græd kun et øjeblik, det var bare lige indtil du gik ud af lokalet, så er det overstået. Altså, og det er lige så meget for at skåne forældrene, som det er for at skåne barnet. Ikke? Du kender det garanteret fra børnehaven, Margot, at man har ikke lyst til at fortælle forældrene, at lille Viggo han græd i en eller anden time, efter de var gået, for ingen har tjent, at forældrene skal blive hjemme af den grund, vel?
Og det er det samme. Mange af vores samarbejdspartnere er sygeplejersker i den amerikanske sundhedsindustri, som fortæller, at de, selvom de er imod omskæring og har rådet forældrene til ikke at omskære, så vil de simpelthen ikke bidrage til at udskamme forældrene ved også at fortælle dem, at deres barn var i voldsom smerte i lang tid. Så de går ind og siger, at han sov hele vejen igennem. På trods af, at de ved, at han sov ikke. Han var i chok. Det kan godt være, at han ikke græd. Men vi ved med de hormoner, som børnene udvikler, at de oplever en form for chok, hvor de simpelthen lukker helt ned for systemet, og mange af dem end ikke magter at skrige, men bare bliver paralyseret for at overleve, simpelthen. Der blev foretaget et studie i Canada på et tidspunkt, hvor udgangspunktet egentlig var, vi skal jo omskære børnene, så hvordan gør vi det med den mindst mulige smertepåvirkning? Så de lavede tre grupper. En gruppe børn, der blev omskåret uden nogen smertelindring, en gruppe børn, der blev omskåret med emlercreme, og en gruppe børn, der blev omskåret med penilblokade, altså hvor man lægger den her lokalbedøvelse, som bedøver hele penis. Det blev afbrudt, fordi de efter at have målt på en række af børnene, måtte konstatere, at det var uetisk at fortsætte. En af de drenge, der var i den kontrolgruppe, som ikke fik smertelindring, hvilket på det tidspunkt var normen i det kanadiske sundhedssystem, han fik hjertestop. Og de havde ingen andre parametre at pege på, end at han fik hjertestop af smerte. Så de afbrød simpelthen det. Jeg synes, jeg tager hatten af for, at de afbrød undersøgelsen, men ikke stå videre og fortsætte. Kunne de genopleve drengen? Han overlevede. Tak for det. Så vidt jeg... Vi havde en dreng for nylig. Det er meget rettet. Undskyld. Okay, godt. Det havde jeg jo bare gerne vide, at han lever. Ja. Vi havde en dreng for nylig. Altså, det sker jo jævnligt, at der er børn i Danmark, som bliver syge. Så vidt vi ved, har der ikke været dødsfald i Danmark, som følger omskæring. Men der er en meget, meget dårlig rapporteringsarbejdsgang til Sundhedsstyrelsen. Hvad siger du, Victor? Jeg lurer på, er det nogen studier, som har sett på hva slags hjerterytme og den slags type ting, som spørgeren opplever? Der er en række af de her studier, som kigger på, hvordan deres smerteoplevelse er. Der er ikke nogen danske, og så vidt jeg ikke husker, der er ikke nogen skandinaviske studier. Har I lavet det i Norge? Er det vanligt at følge med på den slags livstegn i forhold til baby? Nej, de gør det ikke normalt under omskæringen. Altså der foretager de ind. Man kigger selvfølgelig på, om barnet pludselig ændrer adfærd under omskæringen, men man måler ikke livstegn under. Så det er kun i studiesammenhæng, de gør det. Men det er interessant, du nævner det, fordi du jo er her fra Norge i dag, og Norge har jo altså oplevet dødsfald for nylig som følge af omskæring, som følge af blødning. Og vi havde en dreng i november måned i Danmark, som under omskæringen pludselig udviklede voldsomme vejrtrækningsproblemer og måtte indlægges, så vidt jeg husker, på Hvidovre, ja. Og han måtte så lægges i kunstig koma, fordi han udviklede lungebetændelse. Når børnene ikke kan trække vejret ordentligt igennem, så danner der sig væske nede i lungerne. Og det skyldes dels, man er ikke sikker endnu, men det skyldes formentlig en fejl ved bedøvelsen, at han simpelthen har fået for meget i forhold til sin kropsvægt. Så han måtte lægges i kunstigt koma, men skulle have været i dag. Men den slags episoder bliver ikke indrapporteret til Sundhedsstyrelsen, medmindre der bliver klaget. Så det er kun fordi, at vi tilfældigvis opdagede det, fordi en pårørende lavede en opdatering på Facebook, hvor der blev bedt om, at man lavede dua, altså at man lavede en muslimsk bøn for barnet, fordi at det var blevet sygt under omskæring. Og den pårørende klagede sig også over den pågældende læge, altså navngav lægen,
på Facebook, og den blev så spredt og kom også i hende. Men der er mange af de her nærdødsoplevelser, og Sundhedsstyrelsen er ikke opmærksom på dem alle sammen. Sundhedsstyrelsen er heller ikke opmærksom på de tilfælde, hvor børnene bliver lemlæstet, for det er kun, hvis det bliver rapporteret. Ja, nej. Det var, fordi du siger, at der skal først klages, før det indberettes til Sundhedsstyrelsen, men ja. Er det ikke sundhedsvæsenet, som foretager de her indberettelser? Nej, ikke nødvendigvis. De eneste krav, der er, det er, at der skal være en læge til stede i lokalet, som tager ansvar for indgrebet. Det er ikke nødvendigvis lægen, som skal foretage indgrebet. Hvem som helst, alle der er her i lokalet, må foretage en omskæring. Bare der er en læge, som tager ansvaret for det. Og det er lægen, der sætter standarden for, hvordan det skal gøres. Men fra januar 2014 er det lykkedes os at påvirke, ikke bare os, men en række af de dygtige samarbejdspartnere, vi har her i Danmark, Red Barnet og Børns Vilkår, børneombudsmænd osv. osv., at der er det lykkedes os at påvirke Sundhedsstyrelsen til, at lægerne nu skal indrapportere, at de har foretaget en omskæring, og at de skal journalføre, at de har foretaget en omskæring. Det har ikke været et krav før. Men der kan vi se, hvis vi meget, meget, meget konservativt fremskriver væksten i den muslimske og den jødiske gruppe danskere, så kan vi se, at der på årsplan burde foretages 2.000-3.000 omskæringer. Det vil sige, at det tilsvarende antal omskæringer skulle indrapporteres til Sundhedsstyrelsen. Helt konservativt har vi sammen med Sundhedsstyrelsen kommet frem til, at som absolut minimum burde der indrapporteres 1.000-2.000 omskæringer til Sundhedsstyrelsen om året. 2014 var første år, det skulle indberettes, og så vidt jeg husker, var det 580 omskæringer, der er indberettet. Så enten har vi altså nogle læger, som er så sløve i optrækket, at de glemmer at i 75% af tilfældene at få skrevet deres indberetning om, eller deres registrering af, at nu har de omskåret. Eller også har vi mindst 75% af omskæringerne i Danmark, der udføres som køkkenbordsomskæring. Når nu vi samtidig ved... Ja. Hvad sagde du? Omskæringerne blev lavet som hvad? Det vi kalder køkkenbordsomskæring. Ah, okay. Altså illegalt. Ja. Når nu vi ved, at der med jævne mellemrum dukker en mand op med en kuffert, som bliver kaldt lægen i Vollsmose, i Gellerup, i Mjølnerparken og andre steder. Vi ved ikke, om det er den samme mand. Vi ved bare, at de steder, der er der en viden om, at der er en, der gør det. Og vi ved, at der bliver foretaget barske omskæringer i den sammenhæng, for vi får samtidig opringninger fra familiemedlemmer, som er dybt oprørt over det, de har set. Så det er ikke urimeligt at antage, at en del af de omskæringer, som vi synes, vi mangler, når vi ser på væksten i befolkningstallet, at de foregår illegalt. Så der har været flere sager, ikke? For der var også den anden, hvor der var lidt af en slags en henvisning til en eller anden læge, ikke? Ja. Nu skal jeg nemlig også. Ja. Det er sådan en anden. Men det kan godt være, at der har været flere sager. Jeg kender kun den ene. Hvis du, det er stadigvæk plastikbillede, vi ser herovre. Ja. Snoren skulle udgøre snittet. Ja. Men der bliver skåret dernede til venstre. Ja, det er fordi, at de skal have plads til at masse plastikbillede. Fordi forhuden sidder stadigvæk fast. Det bedste af begge verdener. Ja. Men man siger til folk, det er helt uproblematisk, det er bare den her, og så sætter man en snor om. Så forældrene træffer typisk beslutningen om omskæring på et meget uoplyst grundlag. Altså de fleste forældre, jeg har snakket med, som har forsvaret omskæring, når jeg så spørger ind til deres viden om, hvad det er for et indgreb, de har fået lavet på deres børn, så ved de simpelthen ikke. De kender ikke forhudens funktioner, de ved ikke, hvad det er for et organ, der er blevet skåret væk, og de ved reelt ikke, hvordan omskæringen er foregået. Var der nogen, der var ikke lige et spørgsmål. Det her billede, vi så før, hvor vi så ham her i sammenligningen med den almindelige glans. Og det er jo fordi, at denne her penis bliver jo betragtet som normal. Altså de fleste omskårne mænd har en penis, der i en eller anden grad har mange af de her karakteristika.
og har ikke nødvendigvis, altså hvor mange mænd har stået og sammenlignet præcis, hvordan deres penishoved ser ud med naboens. Det kan godt være, at man gjorde det, da man var 5 eller 10, men man fortsætter jo ikke livet op igennem. Så medmindre man tilfældigvis okay, jeg antager. Så, men det vil sige, når vi taler med især mænd fra omskæringskultur, så har de ikke erfaring med ret mange andre peniser end deres egne. Så de antager, at det her er den normale penis. Og det vil sige, de ved ikke, at overfladen på en penis ikke skal se sådan ud. Den skal være blød og fugtig, og et indre organ, den skal have en overflade, der minder lidt om indersiden af et øjenlåg, eller indersiden af vores læber, eller indersiden af skeden. De ved ikke, at det her lille hak er, fordi der er blevet skåret en del af penishovedet i forbindelse med omskæring, og de ved ikke, at alt det her, det er overgangen mellem den sunde og almindelige hud på skaftet, og den omskårne hud, og alt det her, det er arvæv, og i det her tilfælde, der kan man se, at der ikke er blevet skåret korrekt, så alt det her mørke, det er arvævsdannelse, men de fleste omskårne mænd tror, at sådan ser en penis ud. Og jeg ved, når jeg kigger rundt i salen jo, at der er en del af jer, der er omskåret og har haft den samme aha-oplevelse. Men det er virkelig mærkeligt for mange omskårne mænd at forestille sig, hvor sidder den der forhud i? Hvad bruger man den til? Hvorfor skulle man have den? Når nu man er vant til at betragte penis som et langt simplere redskab, end den egentlig er i det øjeblik, der er forhud på. Men ja. Altså jeg har det jo sådan, at for mig betyder det intet, om min partner er omskåret eller ej. Vi skal nok finde ud af det, men jeg bliver ked af det, hvis han ikke selv har valgt det. For jeg synes, det er det er unfair at tage den nydelse og den funktion fra et andet menneske uden at spørge dem. Ja, vi har jo talt om de her typiske, det her er jo ikke komplikationer, altså ardannelsen, keratinisering, det vil sige den hårdere hud, udtørring af tab af slimhinde osv., det er jo ikke komplikationer som sådan, det er konsekvenser. Det er sådan, enhver omskæring udmønter sig. Men spørgsmålet er, om man som forældre ville tilvælge det for sine børn, hvis man forstod, at det var det, der var konsekvensen. Der er så nogen, der får komplikationer. Sådan kan det, og det her er en af de slemme, men den er ikke grunden til, at jeg har taget den med, jeg ved godt, det er frygteligt slemt. Men det er fordi, vi er jo i en situation, hvor flere og flere får infektioner, som ikke kan behandles længere. Vi har flere og flere, som får resistente infektioner på hospitaler. Det er jo en situation, hvor rigtig mange læger har været ude og advare om, at om 10 år kan vi ikke behandle blærebetændelse med antibiotika mere, fordi resistens løber fra os. Det her er sket på et hospital i USA, hvor de er de 10 år foran. I USA der har man jo altså den her situation, at der er flere og flere resistente infektioner, og sådan ser det ud, når barnet bliver udsat for en infektion, der ikke kan behandles, og jeg går hurtigt videre. Ja, det er meget bedre, det der. Ja, jeg ved det godt. Men det her, så den øverste er et eksempel på en nu bliver jeg i tvivl om en plastibel eller en gumko, men altså en operation, hvor man har lagt den her klokke ned over barnet, penishovedet. Den har bare ikke haft den rigtige størrelse. Det er en gumko. Så derfor bliver snittet lagt forkert, og penis er blevet helt ødelagt. Den til venstre er meget, meget typisk. Der sker det, at selve omskæringen er for så vidt forløbet, som den skulle. Men nogle mennesker danner jo mere arvæv end andre. Og det arvæv kan, det har I måske selv oplevet være i andre sammenhæng, arvæv kan blive for tykket, og det kan blive ufleksibelt.
og det kan sommetider trække sig så meget sammen, at det, som i det her tilfælde, trækker penis ind i kroppen. Det syndrom kalder man, ikke syndrom, men den komplikation kalder man buried penis, altså begravet penis. Og der er flere af vores samarbejdspartnere i USA, som har den problematik, og en af dem, vi nåede desværre ikke at få det arrangeret, men han var faktisk i Danmark her for nylig, og var villig til at stille sig op foran pressen og sige, sådan ser det ud, når man er nummer 70 og har levet med komplikationerne af en operation i livet. Og det andet er endnu en infektion. Men det er vigtigt at forstå, at det her er ikke usædvanligt. Altså, Rigshospitalet lavede jo en undersøgelse for 2 år siden, som svar på Sundhedsstyrelsens fuldstændig håbløse notat om omskæring. Det gjorde simpelthen overlægen Jørgen Thor på Rigshospitalet så vred, at han offentliggjorde et studie af konsekvenserne af omskæringen på Rigshospitalet, landets dygtigste børnekirurg, gennem 16 år. Og det studie viste, at 5,1% af de børn, som blev omskåret på Rigshospitalets regi, fik det, de kaldte væsentlige følgevirkninger. Og når vi snakker væsentlige komplikationer, så snakker vi livstruende blødninger og infektioner, indlæggelseskrævende infektioner, det er sådan noget som det der. Vi snakker behov for reoperation, uventet, altså voldsom artdannelse. Det her kunne lige så godt være fra Rigshospitalet. Vi har billeder fra danske børn, der ser sådan ud. Grunden til, at jeg aldrig bruger billeder fra danske sammenhæng, det er simpelthen fordi vores land er så lille, at jeg risikerer en dag at bruge et billede af et dansk barn, som så i mellemtiden er blevet et ung menneske, som ikke har samtykket til det. Ja. Er de procenter højere end andre normale indgreb? Ja. Ja, altså normalt snakker man om at 1-2% af alle operationer, sådan almindelige rutineoperationer. Dobbelt så meget. Ja, og der har man jo kun kigget på de væsentlige. Når man så også kigger på de mindre væsentlige, så kan man lægge nogle procent til. Ja. Var der ikke noget med, at når de ikke blev omskåret på Rigshospitalet? Så var det af en grund. Altså, nej, fordi dengang var omskæringen jo lovlig på hospitalerne. Indtil 2003, der udførte man jo omskæringen rutinemæssigt på alle landets hospitaler. Så det var ikke nødvendigt, at nogle af dem blev omskåret, fordi der var en problematik, altså af medicinsk årsag, men ikke dem alle sammen. Jeg går videre. Vil jeg spørge om det? Ja. I USA opererer de med 0,2% alvorlige flygtninger. Jamen, det kommer meget, meget an på, hvor man spørger. Jeg ved godt, at nogen siger de der 0,2, men det interessante er, at indtil for nylig, der kunne man i hele det amerikanske sundhedssystem og i alle sundhedsforsikringer få dækket omskæring. Men inden for de sidste par år, der er en række staters sundhedssystemer, som simpelthen ikke længere rutinemæssigt tilbyder omskæring. Og der er en række sundhedsforsikringer, altså forsikringsselskaber, som heller ikke længere rutinemæssigt tilbyder omskæring. Fordi det blev så dyrt for dem med alle de erstatninger, som de skulle udbetale, når børnene var kommet til skade under omskæringen, eller i visse tilfælde døde. Så en af grundene til, at omskæringen er hastigt faldende i USA, det er simpelthen, at forsikringsselskaberne vil ikke betale for det mere. Så du tror simpelthen også, det er 5% i USA? Jeg er ikke sikker på, at det kan gøre det, fordi det amerikanske sundhedssystem bliver jo vurderet som et af de ringeste i den vestlige verden. De fleste af de her WHO-indekser osv., de placerer USA omkring land nummer 67, tror jeg det er, på skalaen for kvalitet i sundhedssystemet. Så det kan godt være, at Danmark er dalet gennem årene, men USA er helt i bund for den vestlige verden. Du siger, at 5% på riget får, altså at børn, der bliver omskåret, ja, 5,1%, ja. Får følgevirkninger af det. Og så siger du, at indtil 2003 blev der foretaget omskæringer på hospitalerne helt lovligt. Ja. Så de her tal her, er de så De stammer fra op til 2003, 16 år deroppe til.
det område, der er tegnet blåt, det er det område, som man siger, at ca. 80% af alle omskæringer på piger i verden foretages på, altså forhuden omkring klitoris. Og det er altså det indgreb, som er mindre end pigeomskæring, eller end drengeomskæring. Nogle omskæringer går man så skridtet videre og fjerner en del af den, de indre kønslæber. Det sker også, at man går skridtet videre endnu og fjerner klitoris. Og der begynder vi så at være et indgreb, som i antal følelamer og funktion og hudareal, som bliver fjernet, minder om drengeomskæring, men først der, når man begynder at skære klitoris af. Men sagen er, jeg tager lige om to sekunder, at de fleste, der tænker pigeomskæring, tænker de her helt store, voldsomme indgreb, som vi har hørt om, blandt andet fra Somalia og Sudan. Det indgreb, som I ser her, hvor forhuden omkring klitoris, og i visse tilfælde selve klitoris, er fjernet, det er et indgreb, som 80% af alle omskårne kvinder i verden har gennemgået. For eksempel lever der lige nu 29 millioner kønslemlæstede piger og kvinder i Egypten alene. Så det er et meget udbredt indgreb. Men der er jo langt, langt flere kønslemlæstede mænd. På verdensplan estimerer man, at der er mellem 110 og 140 millioner kønslemlæstede kvinder. Og man kønslemlæster primært i Afrika og i visse dele af Asien, blandt andet Indonesien, og i en række arabiske lande. Det næste indgreb går så ud på, at man fjerner både de indre og ydre kønslæber og klitoris, og i visse tilfælde syr området sammen bagefter. Og det betyder, at man efterlader en lille åbning, enten foran eller forneden, det kommer lidt an på traditionen, en lille åbning på størrelse med urinrøret, hvor alt skal passere igennem, altså blod og urin og almindelig slimdannelse fra skeden osv. Det giver jo altså nogle frygtelige risici for de piger. Og det er det, de fleste af os tænker. Jeg tænker det stadigvæk, når jeg tænker pigeomskæring, så er det det her indgreb, jeg tænker. Men heldigvis er det trods alt de færreste af pigerne, som går det indgreb igennem. Og det var det her helt invasive indgreb, hvor man fjerner alting og syr pigerne sammen, som blev bragt i TV-avisen, som endelig fik Folketinget til at rykke, efter de flere omgange havde afvist at forbyde pigeomskæring. Så fik det dem til at rykke, da der var et indgreb, eller et indslag i TV-avisen. Og så kom de frem til at lave en lovgivning, som forbød omskæring af piger. Men specifikt undlod at nævne drengene. Eller rettere sagt, de specificerede pigerne for ikke at få drengene med i ligningen. Der var to spørgsmål her. Det var bare det der med, altså stadigvæk, altså når du siger fjerne, det tror jeg betyder så, altså også dybde. Nej. At de skærer den ydre synlige del af klitoris væk. Så det vil jo sige, at man fjerner 5-10% af klitoris. Hele den store, massive del af klitoris ligger jo tilbage inde i vævet. Og derfor der er mange, der tror, at en omskåret kvinde ikke kan opleve orgasme eller nydelse ved sex. Og det passer ikke. Mange omskårne kvinder, som har været heldige, og selv dem, der har været ud for den aller værste omskæring, men som har været heldige at slippe nogenlunde fra den, rapporterer, at de kan godt opleve nydelse ved sex, de kan godt opleve orgasmer. Så når man ofte oplever man sådan en skildring, hvor folk siger, at pigeomskæring skal jo være forbudt, fordi de bliver helt ødelagt, og de kan ikke føde, og de oplever alverdens komplikationer, og de kan heller ikke nyde sex. Det passer bare ikke. Selvfølgelig skal det være forbudt, selvfølgelig skal der ikke skæres i, uanset om det drejer sig om et lille snit, eller om det drejer sig om den helt store. Men det passer simpelthen ikke, at omskårne kvinder og piger konsekvent ikke kan have seksuel nydelse. Det kan mange af dem godt.
Og så er der altså dem, der får frygtelige komplikationer. Det er også derfor, jeg studser ved den der betegnelse pitrofektomi. Ja, fordi det lyder som om, at man kan ikke fjerne hele organet. Det kan man simpelthen ikke. Ulf, du havde også et spørgsmål. Jamen det. Nå, men jeg er sikker på, at det er så begavet, så det dukker op på det helt rigtige tidspunkt lige med et øjeblik. Det skal du ikke være. Så vender vi lige tilbage til drengene for et øjeblik. Bare for at foretage sammenligning. Nu har I erindringen om kvindens ydre kønslæber i en mente. Og så kan vi se her forhuden farvet ind, som den del, vi tænker som forhud, der beskytter penishovedet. Men så skal den jo reagere, når jeg trykker på den her. Men når den bliver trukket tilbage, i virkeligheden skulle den her farves lidt op, det skal vi have gjort. Men når den bliver trukket tilbage, så er forhuden jo hele det her areal, også det her nede. Hele penisskaftet er jo dækket af forhud, når den er der og fungerer. For det er den, der skal til for dels at skabe et glideelement under samleje, eller sex med sig selv. Og det er den, der skal til for, at der er rigelig plads til begejstring. Og der kan man så se den trukket helt tilbage. Men i virkeligheden bliver, vi skal have farven flyttet lidt ned, fordi i virkeligheden bliver det her område jo også skåret af. Og så danner arvævet, det danner sig her. Og så er det den hud helt oppe fra bunden af skaftet, som skal kunne strække sig helt herop til. Ikke? Og der sker faktisk en komplikation, jeg ikke har fået nævnt, den skal jeg have puttet ind på materialet. Det er, at en del omskårne mænd oplever, at huden på deres penis bliver så stram, at behåringen bliver trukket frem på penisskaftet. Så bunden af penisskaftet er behåret, og det er sådan set ikke meningen. Den almindelige intakte mand vil typisk ikke have nogen form for behåring ret langt op på skaftet. Det drejer sig måske om en centimeter eller sådan. Men for den omskårne mand kan det godt være ret langt op på skaftet. Og det kan betyde, at sex bliver ganske ubehageligt for hans partner, fordi så er der hår og stube, som trænger ind i skedeindgangen eller ved anus, hvis man har analsex. Så det er endnu en komplikation, som langt de færreste identificerer som en komplikation. Og vi ved jo fra et andet studie, Morten Frisch, han har foretaget, at langt de fleste omskårne mænd heldigvis er glade og tilfredse med deres sexliv og ikke oplever nogen form for seksuel dysfunktion. Men en gruppe af dem gør. Cirka en tredjedel, hvis jeg husker ret spændt. Kan du huske det? Nej, men jeg mener, det er en tredjedel, men jeg vil ikke tage sproget. Cirka en tredjedel af omskårne mænd oplever op igennem deres liv, hyppigere og hyppigere, jo ældre de bliver, at de kan få problemer med at have følsomhed nok i penis. Alle menneskers følsomhed i kønsorganerne nedsættes med alder. Så uanset om man er mand, kvinde eller intersexperson, så skal man formentlig have mere stimuli gennem alderen for at få den samme oplevelse som, eller gennem sex, for at få den samme oplevelse, som man havde, da man var yngre. Men hvis man så har blevet frataget en stor del af sin følsomhed, og man så oven i købet oplever en aldersbetinget nedsættelse af følsomheden, så begynder det altså at være et problem. Og der sker det for nogle mænds vedkommende det, at de simpelthen ikke kan få stimuli nok til at få orgasme. Der er simpelthen ikke, der er ikke nok at gøre med til, altså de har den samme lyst, som de altid har haft, eller som svarer til tilsvarende mænd på deres alder, men de kan ikke nå til det punkt, hvor de kan blive tilfredsstillet hverken af sig selv eller af andre. Og deres kvindelige partner, vi ved ikke noget om de mandlige på nuværende tidspunkt, men deres kvindelige partner har en markant forhøjet risiko for at opleve smerter under samleje og for at have svært ved at få orgasme. Omskårne mænds kvindelige partner har et ringere sexliv til syneladende end kvindelige partner til intakte mænd. Men der er kun, det er vigtigt at sige, der er kun foretaget et eneste studie i verden, jeg kender til,
der har målt på lige præcis det, altså på omsorgen mens partners tilfredshed og seksuelt liv. Så det kan godt være, at der med tiden bliver foretaget 10 andre studier, der modbeviser det. Men tallene er så solide, at vi kan have en stærk formodning om, at det er sådan, det forholder sig. Det var faktisk for lige at vende tilbage til det, vi snakkede om tidligere, Michael. Altså sammenligningen af drengeomskæring og pigeomskæring. Verdens Sundhedsorganisation har foretaget en klassifikation af de forskellige typer omskæring. Og det er der så en arabisk forsker, så vil jeg huske, jeg kan ikke huske hans navn lige nu, bosiddende i Schweiz, som har taget og sammenlignet, altså sådan rent netop på funktionen og på hvad det er, der går tabt under de forskellige indgreb, har han sammenlignet sværhedsgraden af drenge- og pigeomskæring. Og der kan man se, at alle de her typer pigeomskæring, alle de røde, helt her op til, er mindre indgreb end den almindelige drengeomskæring. Men alle de røde er forbudt. Og først deroppe, hvor man fjerner, altså hvor man går ind og begynder at skære i selve penisskaftet, og måske bliver det forbudt at lave indgreb på drengen. Altså, det er jo... Hvad betyder det der type 4 og type 3? Det er Verdenssundhedsorganisationens klassifikation. De har sådan et system, som i virkeligheden ikke er specielt... altså det er ikke specielt gennemskueligt, og det er ikke helt up-to-date i forhold til nyere viden. Men det er de navne, som de forskellige... Det betyder altså ikke nødvendigvis, at type 4 er værre nej, end type 4. Nej, og det er jo en af de ting, der er mærkeligt. Den er svær at bruge, fordi den ikke nødvendigvis er logisk. Altså det er ikke en skala, kan man sige. Og derfor er det ikke en klassifikation, jeg typisk bruger, fordi den tjener til at forvirre mere, end den gavner, synes jeg. Markerer du spørgsmålet? Nej. Men det var for at vende tilbage til det, du spurgte om, Michael, med sammenligningen i indgrebet. Og det er altså mærkeligt, synes jeg. At man må foretage alt det her. Altså man må ikke brændemærke penis, man må ikke pierce penis, men man må godt alt det andet. Altså, så du må gerne skære halvdelen af huden af, men du må ikke lave en prins Albert på dit barn. Det er så ikke en fagterm, så den har jeg ikke kommet. Nu kommer jeg lige lidt for hurtigt. Den her, jeg kommer ikke til at gå meget ind i interkønproblematikken i dag, men jeg nævnte den lige, da vi startede. Det interkønnede barn er en fælles betegnelse for en hel række forskellige fysiske og til vis grad også psykiske mellemstadier mellem dreng og pige, kan man sige. Der er en række, altså men det er jo ikke alle, der bliver født som enten XX eller XY. Der findes en række mellemtyper, som vi ikke normalt snakker om. Plus at der findes forskellige, afhængig af hvornår man er påvirket af hormoner i fostertilstanden, så findes der en række forskellige typer udviklingsforandringer i kønsorganerne. Et af dem var det, jeg nævnte tidligere, hypospadi, altså at i denne her udvikling fra pigefoster til drengefoster, der er spidsen af urinrøret ikke helt havnet op på spidsen af penis. Og så bliver det betragtet som en, selvom penis fungerer, så bliver det betragtet som en som noget, der skal repareres på og skæres i. Og der er det, vi siger, skal der nu det? Hvis barnets kønsorganer fungerer, og vi ikke ved, om det her barn, som er født med en meget lille penis, eller med en penis, som ser anderledes ud, eller med noget, som godt kunne være en på, men måske også kunne være skamlæber, kønslæber, undskyld. Ikke noget med skam her. Kønslæber. Ja, jeg skammer. Står jeg her, ja. Men
sagen er, at for mange af de her børn, der sker det, at forældrene bliver tildelt valget. Vil I have en dreng eller en pige? Og så giver man sig til at modellere kønsorganerne efter den forestilling, man har om det kønsorgan, som tilhører det valgte. Ja, altså jeg troede, man var stoppet med det der. Så nej, man ikke... Man gjorde det senere hen, til man ligesom havde fået ud af, hvilke hormoner. Ikke altid. Men ikke ubetinget. Dem, der bliver født med hypospadi, det betragter man ret konsekvent som noget, man bare lige skal reparere. Og så får forældrene at vide, det er en rutinereparation, og det skal jo ordnes. Men der er det, vi siger, skal det nu det? Fordi enhver operation i kønsorganet medfører en risiko, og den medfører en følsomhedsnedsættelse. Det kommer vi ikke uden om. Når man skærer i føleorganerne, så sker der altså en følsomhedsnedsættelse, en følsomhedsforstyrrelse, der kan opstå kombinationer. Ja. Altså de her operationer af hypospadi, som jeg så går ud fra, en latinhypotalse på interfelt. Nej, hypospadi det er, hvis urinrøret ikke sidder det rigtige sted. Okay, jamen, min spørgsmål går i virkeligheden bare på, er det lovligt, altså at foregår det på danske hospitaler i dag, når du bare bliver født, og du har det her hypospadi? Ja. Altså, men ved hypospadi, der vil man netop ikke sige, hov, her har vi fat i et barn, der er interkønnet. Nej. Der vil man bare sige, her har vi fat i et barn, hvor kønsorganet er misdannet. Og vi opfordrer til at udvide begrebet og sige, er det nu en misdannelse? Eller har vi et barn her, hvor vi ikke nødvendigvis ved, om deres kønsorganer er udtryk for deres kønsopfattelse. Fordi det vi også ved, det er, alle de studier, der er lavet af tilfredsheden hos børn med en eller anden form for lidelse, kan man sige, i interkønnethedsspektret. Hvorvidt de er blevet opereret eller ej, så kan vi konstatere, at uanset hvor godt operationen er gået, så trives de børn, der er blevet opereret, dårligere end dem, der ikke er blevet opereret. Også senere i livet. Så hvis operationen ikke er tvingende nødvendig, hvis den kan udsættes, hvis der ikke er fare for deres liv, eller deres trivsel, eller deres funktion, skal der så skæres et barn, bare fordi det ikke ligner vores forventning til det barn. Og der er det, vi siger, men kan det vente, så lad det vente. Og her har vi så Yahya. Jeg har en nigeriansk mand, som jeg har lært at kende via Facebook, som er et fantastisk medie til det her. Og jeg må indrømme, at jeg er ret skeptisk, når jeg bliver kontaktet af mænd på Facebook, der gerne vil sende mig billeder af deres penis. Der går et stykke tid, før jeg tillader det. Men i Yahyas tilfælde, der blev han født med en blanding af mandlige og kvindelige kønsorganer. Han blev født med det, som man vælger at kalde en mikropenis. Det vil sige en penis, der var så lille, at den faktisk bare var en forstørret klitoris. Men han havde i stedet for kønslæber en pung. Så man valgte at sige, at Yahya er en dreng, en mand, med en alt for lille penis. Og så gik man ellers i gang med at operere ham. Det her er resultatet. Han er 36 år i dag, og han har været et utal af operationer igennem. Og nu ønsker han sig en sidste operation, som skal forlænge hans penis lidt mere. Han siger, at den er 10 cm. Jeg tror, det er lidt optimistisk. Men han ønsker sig en sidste operation, som skal få den på plads, så den ser mere normalt ud, så han kan blive gift. Fordi i Nigeria er man ikke et rigtigt menneske, hvis man ikke er gift. Og jeg har... er specielt på den måde, at han henvendte sig til mig for at høre, om jeg kunne henvise en læge. Og som jeg siger, normalt så... Altså, jeg peger jo ikke på kirurger, fordi mit udgangspunkt er at begrænse antallet af de her operationer. Men jeg har så været i gang med at forsøge at finde en dygtig kirurg til Yahya, som han har råd til. For han har ikke længere råd til at blive opereret i Egypten, hvor han er blevet opereret hed til. Så vi prøver at finde en dygtig kirurg i Thailand. De er rigtig dygtige, og de er billige. Og transkønsmiljøet, som jeg også har tæt kontakt med, både i Danmark og i USA, har været så søde at hjælpe mig lidt med at prøve at finde nogen, selvom de heller ikke nødvendigvis går ind på operation. Men sagen er, at jeg har, trods alt det her, trods den her penis, der virkelig ikke er i god forfatning, så jeg har en af de heldige, fordi han har fået
bygget nogle kønsorganer, som matcher hans opfattelse af, hvilket køn han har. Men vi ved i over halvdelen af de tilfælde, hvor børn bliver assigneret et køn, som man kalder det, altså hvor forældrene eller lægerne vælger Elle Belle, der tager de fejl. Og de her... Når mit spørgsmål før, det fik jeg heller ikke helt svaret på. Nå, det troede jeg. Undskyld, det gør ikke noget. Men det kommer jo nemlig så meget belejligt nu. Ja. Gør man det i Danmark i dag? Jamen, det altså, gør man, ja. Gør man virkelig? Ja. Man er blevet det er ikke klar, mere tilbøjelig til at tale om det nu er nødvendigt at operere, hvor meget det nu er nødvendigt at operere, og man er blevet mere tilbøjelig til at gøre det, at man trækker det. Altså, hvis der er så meget tvivl om kønnet, så kan man gøre det, at man lader være med at operere, og så udsætter puberteten hos barnet så længe som man overhovedet kan med hormoner. Og så er det til der, hvor barnet så... Der er en grænse for, hvor lang tid man kan trække det i forhold til, hvor sundt det er. Men der, hvor grænsen så ligesom kommer fysisk for, hvor længe man kan trække puberteten med hormoner, der bliver det så barnet selv, der får lejlighed til at vælge. Men så gør man bare ikke i alle tilfælde. Det kommer meget an på forældrenes vurdering. Og det vil sige, jo flere af os, der er vant til at tale om køn som et spektrum, og om køn som mere end bare drenge og piger og lyserødt og lyseblåt, jo flere der er vant til, at man i børnehaven ser drenge i kjoler og piger med skammer på knæene osv., jo større chance er der for, at forældrene ikke finder det død og pine nødvendigt at få opereret de her børn meget tidligt. Og jo større chance er der så for, at barnet kan vokse op og selv træffe beslutning om, skal jeg opereres, hvor meget skal jeg opereres, og hvilket køn skal jeg ende med at have? Og hvordan skal jeg ende med at definere mig selv? Derfor er det ikke helt dumt, når der bliver talt om hænden eller hønnen, eller hvad det nu er i børnehaverne. Det kan godt være, at vi ikke lige skal gå helt over i den der svenske model mere, men det er ikke helt dumt at udvide kønskasserne, fordi der er mange, der sidder i den her situation. I Danmark der kan man så heldigvis få hjælp af et sundhedssystem, som er ikke ret rustet til at takle de her operationer, men nogenlunde godt rustet. Men i andre lande, der er man altså helt på herrens magt. Ja. Du sagde, at dem, der ikke ligesom fik lavet deres køn, de havde mere selvtillid, eller havde det bedre med sig selv, når de groede op. Ja. Er det en analyse, man har lavet i Danmark? Men, nej, ikke i Danmark, det er ikke meget bekendt. Fordi det kommer vel også an på den kultur, der er omkring, netop som du siger, om det er en børnehave, der har det bredspektrede syn på køn, eller om det er snævert, ikke? Ja. Fordi jeg kunne da forestille mig i nogle kulturer, at det er utrolig svært at være både og, fordi at det enten er patriarkalsk eller noget andet, ikke? Og så hvis du er midt imellem, hvordan skal man så forme det her menneske? Ja. Og hvem er jeg så, hvis man var en, der var intet køn? Eller hvad skal man sige, ikke intet køn, og midt imellem? Ja, det er derfor, jeg kalder det inter. Vi mangler et godt begreb på Danmark. Interkønnet er... Det vil også det internationale begreb, intersex. Ja, jeg vælger så køn, fordi ellers så begynder man hurtigt at forholde sig til... Altså, når man siger sex på dansk, Så bliver det svært, ikke? Så derfor så vælger jeg at sige til kønnet. Ja, mellemkønnet bruger vi også nogle gange. Men den er lidt svær. Men altså, det første, man kan gøre for de her børn, det er at prøve at tage sig selv i at lade være med at tale sex eller køn så smalt. Nicolaj, du vil gerne sige noget om frokost? Ja, det er i hvert fald, at vi er 12. Okay, jamen jeg er også ved at afslutte. Men vi kan gøre de her børn en tjeneste ved at tale køn mindre smalt i vores hverdag. Vi kan gøre de her børn en tjeneste ved at være åbne over for, at der bliver plads til en ekstra boks på passet, som hedder X, så børnene selv kan vælge senere i livet, fordi i øjeblikket kan du ikke få et pas, hvis ikke du har et køn. Og det er enormt svært juridisk at få lov til, at der er lige blevet lavet en ny lov, som gør det lettere at skifte køn juridisk, men det har ikke været muligt før. Så derfor var barnet ikke et rigtigt barn, før man ligesom kunne putte det ind i en kønsboks. Det er noget helt nyt, at loven er lavet om til det.
Så det vil jeg gerne have, I tager med jer. Og så vil jeg gerne bede jer om at tænke over til senere, om vi skal gøre noget for at hjælpe sådan en mand, som jeg hejer. Jeg har sagt til ham, at i starten ville han gerne holde alt hemmeligt, og det kun skulle være mig, der måtte se det her billede. Men jeg har sagt til ham, at hvis vi skal gøre noget for ham i Danmark, så kræver det, at han i en eller anden form, uden at risikere sit eget liv, for det er en reel risiko for ham i Nigeria, men at han i en eller anden form stiller sig til rådighed for andre, som er i samme situation som ham. Men jeg vil bede jer overveje, om vi skal finde en måde at hjælpe ham og andre økonomisk, og han så påtager sig at være tårholder i Nigeria, hvis vi gør det. Og så vil jeg gerne afslutte. Hvem tager noget? Jeg var undvendig. Nå, det skal du have lov til. Eller tilgivet. Så vil jeg faktisk gerne afslutte med en tryllekunst. Er der nogen, der har en 50'er? Ja. Jeg havde. Jo, det plejer at have, men jeg har lige været på lommemarkedet. Fordi sagen er, og det vil I forstå, ja, regnet. Når jeg har altid en masse 50'er i min pung, fordi alt det her, jeg nu har været 2 timer om at fortælle, det fortæller jeg på 2 minutter. Hver gang jeg er ude at købe noget som helst, så betaler jeg nemlig med en 50'er. Det er ligegyldigt, om jeg skal have en pakke tyggegummi, eller om jeg skal have en lænestol nede på lommemarkedet, eller hvad det er. Så siger jeg til dem, og forresten, ved du, jeg betaler med den her, fordi når jeg er færdig med at snakke, så har du et helt andet forhold til 50-kronersedler og børneomskæring. Det er en tryllekunst. Sagen er nemlig, og jeg regner så med, at I alle sammen påtager jer at gøre det samme. Så bliver de sure, at der står en kylling bag mig. Ja, ja, men de bliver også oplysende. Og der er ikke ret mange, der tør brokser, når man giver sig til at snakke om kønsorganer nede i kvindeskøn. Så jeg har testet det mange gange. Men sagen er, at den voksne mands forhud ret præcis er på størrelse med en 50-kronerseddel. Og det er der ikke et øje, der tror på, før man tager den og lægger den dobbelt og folder den, så man kan se, hvordan den ser ud, når den ligger rundt om penishovedet. Og så kan man pænt forklare, at her på indersiden, der er slimhinden, en slimhinde, som svarer til indersiden af øjenlåget osv. Og den skal dække penishovedet, og den skal dække den indersiden af forhuden. Og så forklarer man, at forhuden er en muskel, og at den her indeholder halvdelen af alle følelemmer i hele penis. Så hvis man tager og skærer den af, så pis borte, så har man mistet halvdelen af følsomheden i et penis. Og det bliver folk lidt ærgerlige over, om det så er ved tanken om omskæring, eller fordi de mister deres 50%, det skal jeg ikke sige. Men så forklarer jeg dem, at det fantastiske ved den er forhuden her, at når den ligger rundt om skaftet på penis, når den er trukket tilbage, for eksempel i forbindelse med sex med sig selv eller andre, så har man jo den her bløde slimhinde, som befordrer glidebevægelse, som ligger på penishovedet, og så har man på halvdelen, altså den del af forhuden, som vendt indad, der har man så forlænget slimhinde også. Så man pludselig får et ret stort areal af penis, som i en helt anden grad end den almindelige hud, befordrer, samleje befordrer sex, giver en god glideeffekt, og samtidig så får man jo denne her rullebevægelse, som forhuden laver, når den bevæger sig hen over skaftet ved samleje. Og så fik jeg, det er faktisk en ting, jeg ikke fik forklaret jer før. Her forrest på forhuden, nu skal I forestille jer, at den ligger frem over penishovedet, der er sådan et lille areal med forhøjninger på forhuden. Det kalder man the ridged band. Jeg har aldrig hørt en god oversættelse, men det bakkede bånd, det forhøjede bånd. Og der er der en særlig stor koncentration af følelemmer. Hvis man stimulerer det område, så er der, ikke for alle mænd, men for cirka 2/3 af alle mænd med forhud, giver det en særlig følsomhed. Og så ligger der en række følelemmer. Så det er ikke bare mængden af følsomhed, der forsvinder, når man bliver omskåret. Det er også en del af kvaliteten, fordi en række af de følelemmer, der ligger i forhuden, ligger ikke andre steder i penis. Så man kan sige, det er ikke bare kvantitet, men også kvalitet, der ændrer sig. Og nogle senomskårne mænd har beskrevet det sådan, at det er ligesom at se tv i farver i forhold til sort-hvid. Man kan stadig se alt det, der foregår, men man mangler nuancerne.
Så abracadabra. Har du 50 er tilbage. Det var afslutningen på forhudens finurligheder. Jeg har faktisk meget mere at fortælle, men jeg tænker, at nu trænger I til en pause, ikke?